I dette andet afsnit af temaserien Hertugernes Augustenborg fortælles om, hvordan Augustenborg blev fyrsteresident efter opførelsen af det nuværende slot. Men først et lille tilbageblik, hvor vi starter med hertug Ernst Günther. Ernst Günther, som var altså tredje søn af hertug Hans fra Lyksborg, han drager ud i krigen og 30-årskrigen og vender tilbage og bor i Sønderborg. I Perlegade, der bor han så i et palads, og så får han så et godt giftermål. Det er meget vigtigt. Han bliver gift med et ordentligt til, altså medgift, sådan at han kan etablere og købe et gods eller en landsby her. Og det er så det første, vi får bygget Augustenborg. Der hedder det ikke Augustenborg endnu, for det navnet kommer senere. Men han er altså gift med en Auguste, som så sidder som hans enke, og derfor bliver det så kaldt Augustenborg. Og det er så ham, der er stamfar, som det hedder så smukt, til selve slægten her på Augustenborg. Med ejer Augustenborg Slot, det starter med Ernst Günther den første, så kommer der Augusta, så kommer en Frederik Wilhelm, Christian August den første. Skal jeg bare sige dødstallet, 1754, så kommer Frederik Christian den første, han dør i 1794, og han er vigtig, for det er ham, der bygger det her. Og man kan sige, over de næste par generationer, over de første tre generationer, der udvikler augustenborgerne sig gradvist fra at eje en lille stump på Als til at komme til at eje forholdsvis betydelige godser, dels på Als, men først og fremmest fra 1725, hvor de kommer i besiddelse af Gråsten Slot med en række tilhørende avlsgårde. Det var et stort og pragtfuldt slot på den tid. Det er også sådan, at de første tre generationer, der er hertugerne gift ind i den dansk-slesvig-holstenske omegn. Altså den første hertug er gift med en kusine fra Glücksborg Slot. Den næste hertug, hans yngste søn, ham der tager over, han er gift med en datter fra Gråsten, en Alefeldt. Og i tredje generation er hertugen gift med en dansk Jørg Samsø, som jo i virkeligheden er en anden slags sidegren til kongefamilien. Og hun var en meget, meget rig arving, og det er ved hjælp af hendes penge, at man har råd til at købe Gråsten Slot osv., da det bliver til salg. Så i løbet af de her tre generationer opbygger man altså en position her på egnen som godsejer. Og man er jo altså en kongelig familie, man har hertugtitel, men man har sådan set ikke mere politisk magt og end andre store godsejere. Man er på den måde ligestillet med grever og baroner og sådan. Og så kommer vi til fjerde generation, hertug Frederik Christian den første. Og nu er vi sådan godt midten af 1700-tallet. Og på det tidspunkt er to andre hertuggrene, som er slægtninge, nogle generationer ude, hertugerne af Glücksborg og hertugerne af Plön, begge ved at uddø. Og det betyder jo, at de her to små hertugdømmer, hvor der faktisk fulgte en vis mål af politisk magt med over nogle små områder, de er egentlig på vej til at blive ledige, og så kunne hertugen af Augustenborg egentlig være nærmeste arving. Men de her to hertugdømmer, de er også begge to forgældet til langt op over tagryggen, og den danske stat har en meget stærkt ønske om at få dem lukket ned. Og derfor laver staten en aftale dels med de siddende hertuger i Glücksborg og Plön, hvor man siger, hvis I nu vil skrive under på, at I, om jeg så må sige, testamenterer det hele til kongen, når familien i mandslinjen uddør, så vil vi sørge for, at I selv får nogle penge og hygge jer for så længe, og at der er en god forsørgelse til enker og døtre og hvad der ellers måtte være. Og det er jo den ene side. Den anden side, det er den mulige arving, hertugen af Augustenborg. Og der laver man så en aftale, som går ud på, at hertugen af Augustenborg skriver under på, at han ikke vil rejse krav på de her to forgældede hertugdømmer. Til gengæld får han en hel masse godser på Als, så han kommer til at eje halvdelen af øen Als ud over Gråstenegnen og så videre. Og dermed pludselig rykker op fra først en lille godsejer, så er blevet en pænt stor godsejer til nu at blive måske den største godsejer i Danmark og Sønderjylland. Oven i det, så gifter han sig faktisk med en af døtrene fra Plön, fra den sidste hertug dernede, som jo havde fået løfte om den her meget store pension, så der er også penge med den vej. Og det gør så, at man også kan opgradere, indtil da havde der ligget et bindingsværksslot i Augustenborg.
og det bliver nu revet ned. Og 1770-76 bygger man det nuværende Augustenborg Slot, som jo er det største ikke-kongelige slot i det nuværende Danmark, og et slot, hvor han meget klart markerer, at vi er ikke bare almindelige adelsmænd, vi er virkelig af fyrsteligt niveau, og det her slot, det skal være større og mere markant, end hvad en hvilken som helst Reventlow eller Ahlefeldt kan klare. Og augustenborgerne, de havde jo aspiration, de vidste udmærket, at de var oldenborgere. Og det spillede en vis rolle allerede første gang, skal vi sige, i slutningen af 1700-tallet, der er det A.P. Bernstorff, der har fundet ud af, at det ser lidt tyndt ud med oldenborgernes blod, det der sidst i slutningen der af 1700-tallet. Frederik Christian den anden, han er jo så arving til alt det her. De kæmpe halvdelen af alts godserne omkring Gråsten, meget stort slot. I Augustenborg er det noget mindre i Gråsten, der var det meste brændt i 1757, men der er der noget tilbage. Og yderligere bliver der så arrangeret et ægteskab med prinsesse Louise Augusta af Danmark, som jo er datter af Caroline Mathilde og officielt anerkendt af Christian den 7. En del snakkede om, at det måske var Struensee, der var faren, men altså, hun er for alle praktiske formål anerkendt som dansk prinsesse. Og med hende følger en masse penge og både en stor samlet sum til at etablere hende for og en meget stor årlig apanage oven i indtægterne af de her meget store godser. Frederik Christian bliver ovenikøbet minister og får en kæmpe høj gage, og familien bliver uden tvivl den rigeste familie i Danmark, bortset fra kongefamilien og superfinansfamilien Schimmelmann. Og det vil sige, at der sidst i 1700-tallet kan man udfolde et liv, som slet ikke set før. Det ironiske er, lige præcis da vi når til det niveau, så begynder hertugen at føle sig snydt. Og det vil sige, at her er plantet en rod til, at de der augustenborgere, de siger, at vi har aspirationer, og vi har ret til at kræve kongemagten i Danmark, hvis oldenborgerne skulle uddø. Altså der plantes den der kim, som så er Christian August den anden, omkring år 1810 bliver han altså meget skuffet over, at hans far ikke får lov til at blive svensk konge. Frederik Christian den anden begynder at tænke, ja, det er meget godt, jeg sidder med de her godser og har fået hende der prinsessen, men nu er der jo kommet en anden prins, så jeg kommer ikke til at arve kongeriget, jeg egentlig har satset på. Og min far blev egentlig snydt, han skulle have haft meget mere end det her, og vi er født til noget større. Og der begynder de at grundlægge en tanke om, at ja, det kunne jo være, at kongefamilien uddøde, og så bør vi arve egentlig helst Danmark, men hvis ikke Danmark, så i hvert fald Slesvig-Holsten. Og den tanke går i arv til sønnerne, og nu er vi nået til 6. generation med hertug Christian August den anden, som bliver en meget, meget markant personlighed fra 1820 cirka og ind til 1848, hvor festen slutter. Altså, augustenborgerne havde faktisk troet, vi bliver svenske konger, og så kommer svogeren og siger nej til det der. Altså, så der blev de sure, ikke, på en andens kongehus. Og der starter kimen til, at augustenborgerne med deres modstand mod det danske kongehus engagerer sig så i 1830'erne og 40'erne i det, der bliver til den Slesvig-Holstenske bevægelse, sætter sig i spidsen for den, og jo i 1848, det er jo prinsen af Nør, Frederik af Nør, som er Christian Augusts yngre bror, jo i dansk uniform siger til de danske soldater, det er Danmarks største fæstning på det tidspunkt i Rendsborg, altså dem, der vil følge mig i kampen mod København, fordi den danske konge Frederik den 7. han er i pøbelens vælde. De har jo forlangt, at han skal give en forfatning osv. Det vil vi ikke have, vi skal ikke regere os af danskere. Og der er det jo altså 3/4 af tropperne vandrer over til og bliver til en Slesvig-Holstenske oprørshær, som vi siger på dansk. De kalder det jo så en befrielseshær. Men altså augustenborgernes linje som sådan, den ophører i Danmarks historie 1852, da de får en, det man kalder en slags kompensation, for at de afsiger sig samtlige ejendomme i Danmark på 3 millioner rigsdaler, køber så et gods ned i Slesien og etablerer sig så der. I 1864 tror de så, at de kan blive udnævnt. Sønnen hedder Friedrich, og han bliver altså, da Frederik 7. dør, 1863, så udråber Slesvig-Holstenerne en Friedrich der 8. til hertug af Slesvig og Holsten. Og han bliver hyldet i Kiel, men da Bismarck erfarer det,
Så siger han, niks der, I har sagt nej til at blive hertuger. I har givet afkald på det hele. Ikke noget med jer. Der kommer en tysk kronjurister, de sætter ham på porten og siger, du har ingen adkomst til det. Og de olme og sidder så nede i Schlesien og surmuler. Og så er det altså i 1881, at Bismarck ser, hvis vi nu laver et lille stævnemøde mellem Augusta Victoria og ham Wilhelm, så kan det jo være, at det fænger. Og det gjorde det så. Og så i 1888 blev hun jo så kejserinde, som augustenborger. Trods deres titler som hertuger, var augustenborgerne ikke regenter, da de på mange områder var underlagt den danske konge og omfattet af den danske lovgivning. Dermed var det begrænset, hvad de havde af magt. Der er ingen militær. Han er ingen militær. Altså, i virkeligheden har han knap nok et egentligt politi, for det havde man næsten ikke på det tidspunkt. Men han har selvfølgelig det, vi vil kalde politimyndighed, og han har selvfølgelig nogle folk, sådan at man kan tage ud og arrestere nogen, hvis det er nødvendigt, og putte dem i en celle. Men altså, man har der ikke noget militær, og han er underlagt den danske stats højere forvaltning. Det er jo også sådan, at de her retssager netop er der, fordi bønderne kan føre retssag mod hertugen for en højere domstol uden for godsets område. Den magt, de har i det område, den kan egentlig sammenlignes med en dansk lensgreve. Og det vil sige, at der er rigtig, rigtig meget magt, der ligger hos hertugen. Altså dels ejer de jo hundredvis af festegårde og huse, hvor folk i en eller anden forstand bruger til leje under hertugen, og det ligger der selvfølgelig i sig selv en magt over. Men derudover her har hertugen patronatsret til en række kirker, og det vil sige, at han administrerer kirken og langt af vejen også har magt over, hvem der bliver præster. Det er ham, der udpeger skolelærerne. Det meste af den juridiske forvaltning, altså det, der hedder herredsfoden, som er den lokale dommer og politimester, udpeger hertugen. Og det allermest af, hvad vi ville opfatte som kommunal og politiforvaltning, ligger hos hertugen. Han er kun underlagt de magt, altså statslig magt på det højeste niveau. Men altså, det er jo ikke nogen stat. Han har ikke en egentlig politisk magt. Han kan ikke lave sine egne love. Han er underlagt de love, kongen kommer med. Og dem skal han forvalte efter. Og det er jo også sådan, at han er godt nok det, der hedder patronatsret over kirkerne. Det vil sige, at han forvalter og administrerer kirkerne. Men han er ikke det, der hedder kirkeherre. Det vil sige, at han er godt nok langt af vejen indflydelse på, hvem der bliver præster. Men præsterne har kongen som øverste herre, og det er kongen, man beder for i kirken, og det er kongens kirkeforordning, der gælder. Og altså, hertugen kan ikke lave sin egen lov. Hans bønder skal betale skat til staten, og på den måde. Så altså, han har en meget vidtgående lokal magt, men ikke en egentlig politisk selvstændighed. Og der er spørgsmålet, hvor meget anderledes det egentlig har været end et almindeligt adelsgods. Man kan sige, når vi er hen til 5. generation Frederik Christian den anden, og måske allerede 4., så er der meget sådan, så er der midler til det, og et meget, meget, meget stærkt ønske om at markere, at vi er fyrstelige, og vi er ikke bare adelige. Og man understreger, at det er et hof, man har, og det gør man med titler. Det er sådan, at hertugens øverste funktionærer, de får titel af hofråder. Og hoffet bliver bygget op i nogle embedssektioner, som dækker over de forskellige ting. Og man kan sige, at de 4 højeste, det er hofchefen, som er leder af selve hoffet. Så er der overinspektøren, som leder godserne og egentlig er en slags administrerende direktør for hertugens virksomhed. Og der er så en ekstra overinspektør på Gråsten. Og så er der endelig noget, der hedder herredsfoden, og det er jo fordi hertugen også sad inde med en hel række former for offentlig forvaltning. Han er, så nær sagt, borgmester, amtmand, politimester osv. på sit område, og de funktioner ligger hos herredsfoden. Trods hertugernes manglende beføjelser forstod de at fremvise deres ophøjenhed udad til. Blandt andet gennem deres rolle, både som velyndere af kunstnere og forfattere, men i særdeleshed i forbindelse med festerne. Altså, når de var på Augustenborg, og det er Frederik Christian og Louise Augusta jo en hel del af tiden, og det næste par jeg har stort set langt det meste af tiden, fordi han ikke havde nogen politiske
bygninger. Jamen altså, så havde dagen sin rytme. Den er jo selvfølgelig lidt forskellig for hertugen og for hertuginden og for gæster. Man havde to hovedmåltider. Et midt på dagen, så godt midt på dagen, hvor man mødtes, og et aftensmåltid, hvor man så mødtes med hertugfamilien og gæster og klædte om til maden og så videre. Så ved vi derudover, at en ting, man faktisk brugte ganske meget tid på, det var at spacere. Og man havde store parker omkring både Augustenborg og Gråsten. Det er også et tidspunkt, hvor man får mere romantiske parker, og hvor det er meget, meget moderne at gå i dem. Men altså, vi ved fra herreturene, vi ved fra nogle af deres gæster, at det var et meget brugt tidsfordriv, at man om eftermiddagen især gik ture i parkerne. Så er der jo så også, så sidder man jo også og konverserer om alt muligt, og også diskuterer litteratur og politik og alt sådan noget. Og det foregår i vid udstrækning under Frederik Christian, det foregår under Louise Augusta, hans kone, også som enke, også under det næste hertugpar. Og det er jo også sådan, at blandt de gæster, der er på slottet, er i flere perioder nogle digtere, som jo så kan læse op og en gang imellem endda skrive en hyldestale eller et lejlighedsdigt til et eller andet, og som jo så dermed også indgår i selskabet, indgår i de her samtaler og kaster en eller anden form for intellektuel og kulturel glans over det og inspiration over det. Vi ved for eksempel fra Louise Augusta, altså Frederik Christians enke, at som enke så yndede hun at have en lille kreds af sådan forholdsvis dannede og belæste mennesker, som sad og diskuterede og kunne samtale i timevis om aktuelle samfundsspørgsmål eller litteratur eller sådan noget. Så det er nogle af de ting, man gør sådan i hverdagen, kunne man sige. Men altså en ting, vi jo skal huske, når vi er tilbage i tiden før, ja, biler, i hvert fald før jernbaner, det er, at det sådan bare lige kom på besøg til en middag, det var ret besværligt. Og det var jo ikke noget, der rigtig var muligt for i hvert fald standsmæssige gæster. Så derfor kan man sige, at det kan lidt deles op i tre ting. Altså man havde gæster, som man havde boende, og som kunne være der i ganske lang tid ad gangen. Og det kan være familie og andre personer på samme niveau som en. Men det kunne altså også for eksempel være nogle forfattere, som kan bo der nogle gange i uge eller endda månedsvis. Så det er den ene ting. Så kunne man nogle gange indbyde til selskab, hvor man også indbød folk, der selvfølgelig ikke var lige så fine som en selv, men dog de lidt finere i omegnen, lokale præster, og måske nogle skolelærer, måske et par borgmestre, måske nogle herregårdsforpagtere. De kunne jo så køre eller ride frem og tilbage, hvis de kun skulle 10 km hver vej. Og så er der nogle helt store lejligheder, hvor man sætter alle sejl til. Og man kan sige, at det allerstørste af dem alle sammen, efter alt at dømme, og det vi ved mest om, det er Christian August og Louises sølvbryllup i året 1843. Og det var en gigantisk fest. Og der er det meget tydeligt, at der bliver arrangeret rigtig, rigtig mange slags fester. Nu var Christian August også et udadvendt menneske, og en, der godt kunne lide at være i centrum og i scenesæt, men han laver fester på tre niveauer. Der er en mere lukket fest, hvor det kun er højadel, der er med. Andre hertuger og prinser og prinsesser og grever og grevinder og sådan noget. Og så er der et lag, hvor vi går bredere ud og tager sådan lidt pænere og kredse. Og så er der en, der bliver for eksempel lavet en stor middag i et telt på Slotsplads, i Slotshaven. Og jeg tror faktisk, der var 300 gæster. Og der inviterer han ud over de meget fine, som jo boede der en uges tid, også egnens honoratiores, præster og herregårdsforpagter og toppen inde i Sønderborg og sådan noget. Og så inviterede man faktisk også et mindre antal bønder, som skulle være til stede og ligesom repræsentere folket. Der har vi så nogle meget sjove forskellige beretninger, fordi de tyske aviser skriver, at de viser, hvor fantastisk imødekommende hertugen er. Og vi ved fra nogle af bønderne, at de følte sig skidt tilpas og følte sig klemt. Men derudover laver han så også en egentlig folkefest ude i parken, hvor der sådan er
ja, musik og bespisning og sådan for i virkeligheden hele omegnen. Så der er fester på tre niveauer. Og så gentager man jo noget af det sidste her i Gråsten også. Så, og det er sådan en virkelig klar iscenesættelse, og det er nok også noget af det, hvor hertugen virkelig prøver at vise sig frem på nærmest kongeligt niveau. Og gøre det næsten som kongelige ville gøre med det her med fra det eksklusive til det helt brede. Det meget store synlige levn fra hertugernes tid i Augustenborg er selvfølgelig slottet. Men Augustenborg har meget mere at vise frem. Selve byen bærer præg af hertugtiden. Ja, altså der sker det, vi ved ikke helt hvornår, men der sker det, at der efterhånden går en lille by op omkring Augustenborg. Og den by får så et nyt udseende i sidste tredjedel af 1700-tallet. Et udseende, der tydeligvis er meget inspireret af slottet, hvor der bliver bygget en række fine nye huse, og hvor der jo heldigvis er en del bevaret, og hvor vi har det meget fine samspil. Og i det bor en helt speciel befolkning, fordi det, der omgiver, det er jo landsbyer, som er domineret af bønder. Der er ingen bønder i Augustenborg. Så har vi den egentlige købstad Sønderborg, men Augustenborg er noget tredje. Altså, det er en hofby, hvor at beboerne, det er dels hertugens hoffolk og funktionærer, og der bor godsinspektøren og hofchefen og herredsfogeden og også nogle af de finere kammertjener og andre højere hoffolk, hofpræsten, bygger huset. Og udover det er det så et selskab af håndværkere og et par enkelte handlende, kro, som danner sådan en slags servicesamfund omkring Augustenborg og i betydelig grad lever af enten er ansat ved hoffet, eller lever af at servicere hoffet, forsyne hoffet. Og det er et helt specielt samfund, og virkelig meget anderledes. Det ser anderledes ud, og det er meget anderledes end de landsbyer, der er rundt omkring. Altså, det er en slags hofby. Det er jo ikke noget stort samfund. Altså, der er sidst i 1700-tallet cirka 70 huse ud over selve slottet. Og nu er antallet indbyggere per hus varieret, men det giver jo altså sådan noget med, ja, inklusive slottet, en 400 indbyggere eller noget i den retning. Men, og derved ikke nødvendigvis frygtelig meget større end de største landsbyer, men et helt andet samfund. Den hertugelige del af Augustenborg er Slotsallé og Storegade. Her finder man den ældste del af Augustenborg. Peter Remontus har kigget langt tilbage for at finde anekdoter om beboerne i det gamle Augustenborg. Her fortæller han om de almindelige og de usædvanlige. Vi starter med Slotsallé 14, som er et meget gammelt hus fra omkring 1765, som blev bygget lige før slottet blev bygget. Der er en del diskussioner om, at hertugen har brugt det som sit sommerhus, opholdshus, mens han brækkede det gamle slot ned og byggede det nye slot op. Og han havde godt nok en bygning i Sønderborg, som han så solgte han senere. Men i hvert fald så blev det overtaget af forskellige læger, for han havde ingen livlæge. Så han fik ansat en livlæge, som hedder Surdikani. Og sammen med ham så sker det, det er flere ting, der går i gang. Dels med, at apoteket ligger i Sønderborg og styres af Flensborg, så ved hjælp af hertugenden Louis Augusta, hvis bror var konge, eller fungerende konge, får lov at lave et apotek på den samme adresse. Til at begynde med under opsyn af Flensborg, men efterhånden i 1799 ejet under eget navn. Og samtidig med så ansættes det andre læger med børn som speciale og som psykolog. Og så er der noget, der tyder på, at de nyeste ting og sager, det er dukket frem, at det har været en jordemor-teknologi. En jordemor på det tidspunkt var først begyndt at blive en uddannelse, men ofte så brugte man kvinder ude fra landet, som havde prøvet at få børn om gangen, og som var vant til naturens orden. Så brugte man dem som fødselshjælper, som jordemorens job egentlig er. Så kan man sige, at det er en sjov detalje, at på den samme gade, her i 2023 vil man lave et sundhedscenter, nemlig med basis i den gamle drengeskole. Vi sidder her på noget meget specielt.
nemlig det, der hedder Slotsallé 10, som oprindeligt er bygget cirka 1770-1780, og åbenbart bygget delvis af rester fra det gamle slot, der lå før det nuværende slot blev bygget. Og det blev bygget simpelthen som fratrædelsesbolig for veltjente ansatte på hos hertugens forskellige job. Og det kaldtes på det tidspunkt hospital, men i den sammenhæng, som kort blev det kaldt hospital ud fra det, at man brugte ordet hospital, ligesom man bruger hospice i dag, et sted, hvor man kunne opholde sig og blive gammel. Det, der så var specielt allerede dengang, var, at man fik leveret mad fra slottets køkken og brænde. Så det var 5 gange 2 lejligheder, og de har ikke været mere, så vi kender kun én folketælling fra 1803, der har ikke været mere end 2-3 stykker per lejlighed. At det så senere hen, efter hertugen forsvandt, så nu har været brugt som, kan man kalde det, fattigboliger, husvildeboliger. Vi er fattigård, men altså også fordi hospitalet, det voksede, som var blevet bygget i mellemtiden, blev hospital. Slottet var blevet bygget op til hospital i mellemtiden, og der var flyttet mange plejer og sygeplejersker til byen, og der manglede man i den grad byggeri, lejligheder til at kunne leje ud til dem. Så på den måde blev der startet en andelsboligforening. Vi har et konkret tilfælde, som kan ses her på billedet om lidt, hvor det er 5 mennesker, der i 1947 bor i en lejlighed på 23 kvadratmeter med et soverum og så et køkkenalrum, de 2 værelser og så et toilet i gården. Det var så heldigt, at efterhånden så blev alle de plejer fik de bygget et andelsboligforening. Så de gik lige fra 23 kvadratmeter til 92 kvadratmeter plus have ude på Parkgade. Skomager Brønning boede i... jeg skal kigge på dig. Brønning boede i et hus, der havde nummer Storgade 16, som ikke eksisterer mere. Det blev revet ned i forbindelse med kommunen, der blev større, og man har brug for parkeringspladser i forbindelse med det udvidede rådhus i Storgade 20. Manden var skomager, og vi ved ikke rigtig meget om hans fortid og hans kone, men vi ved, at han havde 3 døtre, og her er den ene meget interessant. Den ældste datter hed Louise Sofie, og var meget dygtig med sine hænder, og blev ansat som hofdame hos hertuginden, og efterhånden blev hendes påklædelse og sørget for alle hendes kjoler. Og hertugen og hertuginden var meget glad for hende, og hertugen var åbenbart mere glad for hende, end godt var i hvert fald, så fik de et barn sammen. Derfor må man sige, at hertugen har været meget lart for han sørger for, at hun blev gift med en af hans importerede engelske jockeyer, Parkinson. Og både ifølge kirkebøger og folketing og så videre, så er Parkinson registreret som far, og han er registreret som ægtemand. Og sønnen, han blev født, og han blev kaldt Richard efter sin far, efter jockeyens far. Og mellemdagen efter vores egen hertug. Det, der så sker, det er, at lige efter halvt år efter brylluppet, så forsvinder Parkinson ud af billedet. Sikkert medførende en stor pose penge, og man hører ikke til ham før i mange år senere i England, da han dukker op uden en øre på lommen, men finder ud af, at han har en arv til gode fra hans far på de kanter. Sønnen derimod, han blev så uddannet, sjovt nok, i Storgade 20, drengeskolen, som blev lå 2 hus fra, hvor han boede som barn, blev efteruddannet, tager universitet, uddannelse i Tyskland,
og bliver en meget kendt og anerkendt antropolog, opdagelsesrejsende, og rejser specielt helt syd for Australien, noget der hedder Bismarckøerne, hvis nok senere, hvor han i hvert fald bliver gift med en høvdingedatter, som stammer fra en lokal høvding og en amerikansk kvinde. Han blev meget berømt og anerkendt antropolog, og man kan stadigvæk finde efterkommere efter ham på nettet. Hans efterkommere har endda været på besøg i Augustenborg for at se på området, hvor han boede. Det vi så næste gang hører noget til Brønding, det er jo, at hun lever de bedste velgående. Hun så vidt ved, aldrig blev gift, hun får aldrig flere børn, men hun har penge hele livet igennem. Så det menes, at hertugen, efter ham hertugenden, og så børnene har sørget for, at hun havde det tit på det tørre, og hun dør først i endelig 1900-tallet. Og Peter afslutter med historien om Hans Momsens købmandsgård. Om Hans Momsens købmandsgård, ja. Hvad der har været tidligere end 1803, da vi har en folketælling at holde os til. Og vi har et kort, der hedder Grundvis fra 1796. Der ved vi, at det er en Hans Momsen, som har en købmandsgård. Det vil sige, at det var alt muligt andet end fødevarer. Det kunne være forskellige tilbehør til landbrug og så videre. Han, efterhånden bygger han så to pakhuse, som blev brugt til både forbrugsvarer og specielt byggevarer. Han fik nemlig sendt træ til vores havn på det tidspunkt før vi havde jernbane, og derfor har vi en lille sti, der går fra havnen op til Slotsallé, som hedder Holstafel, så det var den måde, træet blev slæbt op og lagt på pakhusen. Og de pakhus, i parentes bemærket, de blev stående indtil omkring år 1900, da de blev revet ned, da jernbanen i mellemtiden var kommet, og Momsen havde allerede lugtet lunden og sørget for, eller hans efterfølgere havde sørget for, at de får lov at oplade træet på havnen. Så de blev revet ned og så solgt til byggegrunden. Det et lille parentes, som vi kommer tilbage til, det er, at under det ene af de pakhus, det østligste af dem, der lå det en kælder, hvor man lavede brænderi af den første augustenborgbitter, første og eneste augustenborgbitter. Selve købmandsforretningen, den var til at begynde med meget lille, men den har hele tiden været i drift. Og over 150 år, der gik den igennem fra til sund til svigerforældre og så videre. Så man kan sige, det er en samme slægt, der har holdt i 150 år. Den nuværende slægt, Leif Hansen, sidder der den dag i dag. Det var hans forældre, der overtog den i 1930'erne. Og Leif Hansens far var købmand P. Hansen, som var udlært på Fyn. Han arbejdede i brusen, den første brus i Augustenborg på Storgade 25, hvor han traf sin kone. De to for lejet til at begynde med den nuværende købmandsforretning på Storgade 35. Men så flyttede svigermoren ind og købte hele ejendommen, hvor hun skulle være oppe på boen. Det var så mange år udlejningsejendom, og den endte sig faktisk først i 1960'erne, da det begyndte at skulle have køle og fryser i købmandsforretningen, så var den ikke stor nok. Så desværre så blev det revet et hus ned, som ikke burde have været revet ned, set med deres øjne, men man kan stadigvæk se murstenene fra det gamle hus, når man går ind ad den smøg. Det ligger der. Det er for langt, kunne man N.P. Hansen, at det skulle bruges, de sten, så folk kunne se, hvor de kom fra. Og hvad skete der så med Augustenborg Slot efter 1852? Ejerne fra 1852, meget interessant historie, fra 1852, der overtager den danske stat, det er jo fordi hertugen bliver jaget fra porten og får så en erstatning, udbetalt jo så den danske stat på 3 millioner rigsdaler, og så kan han etablere sig nede i Schlesien med et slot dernede, hvor han jo så
overlever den næste, og får jo så det barn, som så bliver tysk kejserinde. Den danske stat over til sig, og så bliver det til en kaserne. Fra 1864 til 1885 er det så den preussiske stat, der bruger det, også som kaserne og lazaret og infirmeri osv. Så har fra 1885 som en cadeau over for Auguste, så får hendes yngre bror Ernst Günther slottet til disposition til, ikke til ejendom, men så at sige, at han kan disponere over det. Den preussiske stat ejer det stadigvæk, det vil sige kejseriet, ikke preussiske stat. Og i 1921 overtager så den danske stat bygningen, og indretter så efter et par år, hvor man også brugte det som kaserne og også til grænsegendarmer og så videre, så bliver det så til altså et psykiatrisk hospital. Og så i 2005 overtager Region Syddanmark det, og ved ikke rigtigt, hvad de skal gøre med det. Så skubber det lidt frem og tilbage. Og så kommer, efter en kort periode, hvor det står til salg, så kommer Landbrugsstyrelsen, der sidder her siden 2016. Dette var andet afsnit af i alt 5 om hertugernes Augustenborg. Alle udsendelser lægges ud på webtv på dksyd.dk. I skjul af det lå det her endnu flottere slot, vil jeg næsten sige. Og med den der flotte slotspark, vi har ned til Alsund og så videre, så er der her et klenodie, som vi skal fortælle om stolt.